der er omkring de hvide, der er typisk mere fedt. Så hvis det går nedad, så kan man se, okay, det er i hvert fald rigtig smidt. Selvom mængden står stille, og man kan se, at de mål skifter, så vil det være alle positive ting. For det er bare muskelmasse, der opvejer fedt ting. Kør igen. Og alle de ting, jeg siger, hvis du husker 10% af det, så er jeg altså... Jeg er meget stolt af dig. Så man kan også se, hvad det er. Ja. Så bare hoppe over den anden her. Yes, og så laver vi sådan der. Og så har man lavet den der, så skal man så lave ud af positionen, og det er bare sådan der. Hvis du det der, så er det for alt muligt, om det er lidt udsigt. Hvornår har du været inde og slået til jer nu? Det er noget tid siden nu. Okay. Yes. Det er bare ja. Ja. Ja.